Hej, mit navn er Bjørn. Jeg har været i Lumega i snart 2 år. Det er jo et spændende firma at være i. Der er altid, det er en rigtig spændende branche, hvor man virkelig kan mærke, at der er ryk på nu, i modsætning til 2020, som jo var et udfordrende år, hvilket I alle sammen kan ikke genkende til. Jeg sidder og booker møderne ind til Rune, og selvfølgelig også henter udbud ind fra det store marked. Det er mine primære opgaver. Mit navn er Bjørn, og det her er Friday Talks.